Minigame. Hej hej, mit navn er DG, og velkommen til Hypixel-serveren i dag. Der skal vi simpelthen spille noget awesomt. Both believe. Så er vi klar til at lege Robin Hood og de syv små dværge, eller hvad det nu hedder. Men vi skal i gang, og jeg håber vi vinder. Fordi jeg er jo faktisk ret god med en bue og en pil. Jeg har da i hvert fald vundet en præmie i Sommerland Sjælland på et tidspunkt. Det har jeg da i hvert fald godt huske. Så god er jeg nemlig. Sådan det. Og så skal vi da bare lige have noget bue og pil ind her også. Kan vi få noget bue og pil her? Åh, det er sgu lidt svært det her. Ups, sådan er jeg så der. Der var sgu lige højt til loftet. Hup. Hup. Nø. Hup. Åh, det er lige det der med, at man lige skal have... Oh no! You didn't, you bastard! Why did you do this? Why? Men skal vi da ikke lige finde den store bue og den lille pil frem, og så giver vi da bare gas. Let's go, man. Og så skal vi lige finde et godt sted at stå her. Lige indtil vi får en bue og en pil der. Det kan da godt se. 5 sekunder har vi. Yes, sir. Du skal bare holde dig lidt væk fra mig. Det skal du da. Up. Nej! Nej, nu færre for! Altså, du skal tage dig sammen, DG. Jeg skal tage mig sammen nu. Jeg skal tage mig sammen. Det skal jeg gøre. Brug kraftedet med mere tid herude, end jeg gør inde i selve spillet, mand. Hvad skal der ske for det? Det er simpelthen uacceptabelt. Hvad står der? Står der boy? Jeg tror lige, der står boy toy. Okay, det har været lidt kikset navn til en Minecraft-figur. Det må jeg sgu nok ærligt indrømme. Okay, så er vi klar igen der. Jeg skal lige finde bue og pil frem her, og så kører vi simpelthen. Så får vi lige det her. Så har vi lige styr på det her nu. Nu skal jeg simpelthen vende. Og så skal jeg lade være med at rende rundt og lave alt muligt andet, som jeg ikke hører sig til, mens jeg er nede i arenaen. Fordi ellers, så går det bare galt, så er det bare mega nederen at være mig, og så er jeg bare dømt til at være mega noob til minigames. Og sådan skal det ikke være. Det skal det ikke. Fordi jeg er jo, fartertalt, rigtig, rigtig god. Jeg har bare ikke lyst til at vise det på cam. Skal vi ikke sige det sådan? Det tror jeg, vi gør. Og sådan er det. Altså, indtil videre, så har jeg da klaret mig bedre, end jeg gjorde de tidligere runde. Og sådan skal det da også være. Kan vi eventuelt tage den over her og lige krydse feltet? Vi krydser feltet, guys! I håb om at... Op! Der var lige hul der. Nej. Altså, vi er der med. Vi er der med. Det er vi da. Vi er der med. Det er vi da. Og sådan skal det også være. Skal jeg lige passe på, at jeg ikke slapper mig selv ud. Det vil være mega ned. Ja, jeg skyld mig selv ud. Jeg synes, konkurrencen der var for dårlig. No. Nej! Åh, godt! Det ser godt ud. Det gør det da. Men vinder vi? Det tror jeg næppe. Men vi klarede os da bedre end sidst. Det må jeg da ærlig indrømme. Det gjorde vi da. Haps og snaps. Øj, der kan vi ikke op og hoppe. Øj, mand. Jeg er nok ikke lige den første, der har tænkt det. Jeg tænkte, hold kæft, dem der har lavet brain, mand. De er bare dumme, mand. Hold nu op. Du må bare hoppe herop. Det kan man ikke. Det har de ligesom sørget for. Hey, skal lige forbi her, sorry. Jo. Fik vi ham? Jeg ved det ikke. I don't know. Jeg tror lige, vi løber ind over her, bare lige for hyggens skyld, du ved. Du skal ikke stå her og spille smart. Det skulle du så lige. Nej, for helvede. Ej, men altså. Det er da utroligt, at jeg bare ikke kan få lov til at vinde en omgang her, mand. Det tilder mig. Det gør det da. Det tilder mig sgu. Der er nogen gode med. Nogen, der kan finde ud af det her. Som jeg kan slå. Som jeg kan være vinde over. Ups. Åh, der er sgu da huller i det hele der. Ja. Okay, slap af. Så er der huller i hele svineriet her. Det er sgu meget lækkert. Det er. Vi stiller os lige hernede bare for hyggens skyld. Det var lige for at chille lidt. Lige slappe lidt af. Så døde du. Det er da heldigt. Det var det da. Kan vi stå her? Ja, det kan vi godt. Kan vi godt? Det kan vi da. Du er ikke så god til det. Okay, det er du så. Don't do this, dude. Leave me alone.
lige herovre på den her side. Yeah. Og du er også nedunder. Ja, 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 sådan skal det også være. Det skal der da også være plads til. Man skal da også kunne komme nedefra. Det er jeg overhovedet ikke tjent, det er det ikke. Nej, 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 overhovedet ikke, overhovedet ikke, overhovedet ikke. Up! Ej! Wow! Up! Der var jeg lige tæt på at hoppe in the afgrunden der. Det kan du godt se. Sådan der. Kan vi lige få styr på tingene her? Lad nu væv! Lad nu væv! Der var ikke der skub! Jeg blev skubbet! Jeg blev skubbet ud over! Der er hacks med i spillet her, det er de. Der er hacks.